Hej, Jakob her. Så er vi i stueetagen i den lille lejlighed. Der er nu 3 etager her. Her der er vi i køkkenetagen. Der var et ældre køkken, som vi har frisket op med nogle nye fuger. Og der var lidt små ting, der skulle klares der. Så er der kommet maling her. Hvid maling for at lysne lidt op i rummet. Så det er også udført. Og så kan vi lige tage et kig på facaden. Hele indgangsdøren her, den er lidt svær at se, men den er også blevet fuldstændig renoveret. Fået ny lak, og alle beslag er blevet pillet af, så den står rigtig skarp. Og så har vi så her, kan vi se her, der har vi facaden. De nye zinktagrænder. Der er kommet maling på de udvendige dele af metallet. Der er kommet maling på alle skodderne, så det bliver dejligt at give nøglerne til de danske ejere, som er på vej herned og kommer i morgen. Så kan vi lige se her fra den anden side. Så det er en lejlighed her i 3 plan plus Hemsen nu i Cannes-le-Suquet.